Den 2. august 2017 åbnede den blot 20-årige Mille Blem Christiansen sit konditori Milles Minis på Enghavevej i København i lokaler udlånt af Annes Gademad. Dette var en tanke, som Mille længe havde leget med, på trods af, at hun ikke er færdiguddannet konditor. Det startede vel tilbage i 6. eller 7. klasse eller sådan noget. Jeg tror, det var en kombination af, at jeg godt kunne lide at lave mad. Jeg var tit med ud at hjælpe i køkkenet. Og så kunne jeg godt lide at være kreativ og bruge mine fingre. Så gav det vel bare mening på en eller anden måde. Mille startede på konditorskolen i Ringsted direkte efter 10. klasse. Men dette gik ikke som forventet. Mille gav dog ikke op. Jeg blev syg. Langtidssyg. Jeg fik kyssesyg. Og så valgte min chef at fyre mig. Det har jo altid ligesom ligget i mit baghoved, at jeg gerne ville være selvstændig. Ikke? Så snakkede vi bare sådan lidt i sjov. Og så blev det sådan set bare sådan lidt mere og mere seriøst. Og så vi sådan, hvordan kan vi gøre det? Og har vi råd? Og hvad skulle der ske? Og hvad koster det? Og ordne, arrangere sådan et køkken og lokale sådan helt fra bunden af. Og så var det min far, han tænkte, at han kunne spørge et par, som han kender, han arbejder for, der hedder Anna Sofus, som har Annes Gademad. Og så var han ude for at snakke med dem, og så var de sådan, jamen det er jo ikke for det. Men vi har det her lille lokale nede på Enghavevej, om vi havde lyst til at låne det, til at prøve det af i. Nu overtog vi jo et lokale, der har stået tomt med vandskade i hvert fald et halvt år, tror jeg. Ikke? Og der er jo blevet lavet mad hernede før, så det vil sige, at væggene var fuldstændig fittet. De var nærmest brune, da vi kom herned, og der var grus på gulvet. Det tog os næsten 3 uger at gøre rent hernede. Efter det hårde forarbejde var der kun tilbage at åbne den lille butik, som kom til at hedde Milles Minis. Og dette var der en helt bestemt årsag til. Mit koncept er jo små kager, i stedet for de her store 8-12 personers konditorkager, du normalt kan købe. Det kommer jo af, at jeg tit har tænkt, når jeg selv har været ude for at spise kage, at det nogle gange kan være svært at vælge, fordi så er der et stort udvalg. Og så tænker du, den er lækker, den lyder også lækker, den ser lækker ud og sådan noget. Og så vælger du at sige, nu vil jeg gerne have det her stykke. For det første så er det et stort stykke, og så kan du risikere, at du ender op med, at du slet ikke kan lide det i virkeligheden. Ikke? Så har jeg jo valgt at lave dem små, så man kan få lov til at smage lidt forskelligt i stedet for. Skal der stå der, Michael? Bare en lille. Og så mens jeg drikker min kaffe, så tror jeg faktisk godt, jeg kunne tænke mig at smage sådan en peanut brownie. En peanut brownie? De fleste, der kommer ned og var sådan, ej ja, det er også smart. Det er godt tænkt. Så de fleste folk har været glade. En fantastisk smag, der er den her. Det er helt vildt. De kager, der sælger mest, det er nok vores Otello-lavkage og vores dobbelt chokolade. Vi kan regne ud, og Otello-lavkagen er jo nok fordi, at den kan du ikke få nogen andre steder. Det kan du godt, men sådan til minimum 6 personer, ikke? Mille går højt op i kvaliteten af sine kager og får inspiration alverdens steder fra. Nogle gange så kan det være noget, jeg ser på Facebook eller Instagram. Andre gange så er det bare en tanke, der sådan lige kommer og tænker peanuts. Så sker der alt muligt op på øverste etage. Vi laver alt vores kager fra bunden af med gode råvarer og lidt ekstra kærlighed. Selvom det er vigtigt med en god idé ved opstart af en virksomhed, ved Mille godt, hvad der har været allervigtigst. Det vigtigste har jo været, at jeg har haft et godt bagland i mine forældre. Jeg har jo bare givet mig støtte, når jeg har brug for det. Og så er mor med i køkkenet, ikke? Selvom opstarten af Milles Minis har været tidskrævende og til tider hård, føler Mille, at hun er det rette sted. Jeg tror, det er nok det rette for mig at være selvstændig. Det der med, at andre folk bestemmer, det er jeg god til.
Der er ikke noget andet, jeg sådan kunne forestille mig, at jeg hellere ville.